Vi skal have en quiz nu, og det kommer til at foregå på følgende måde. Ja, det er lidt et formeksperiment, og på mange måder også et etnisk eksperiment, fordi det er en stor dag i dag. Jeg ved, mange fejrer det på forskellig vis. 28. august 2007 er det jo præcis 70 år siden, at Toyota Sendte den første bil ud af transportbåndet i Toyota City, som det jo hedder i dag, over i Japan. Verdens største bilproducent, overgået General Motors. Og det vil vi jo gerne fejre. Primært fordi det giver os lejlighed til at ringe til Japan. Det vil vi prøve nu, og så har vi forberedt en lille Toyota-quiz. Ja, har vi en store dag. Vi spiller 3 billeder. Ja. Og som vi har haft filosofen ud op til her formiddag. 3 af de her billeder, kan man sige, de går jo... altså dem spiller vi for dem på Toyota. Præcis, og så er quizzen, de skal kunne sige, hvilken Toyota det er. Ja, eller hvilken en af bilerne, der er en Toyota. Og det vi kan sige nu, fordi det her er jo danske lyttere primært, som ikke så mange, der sidder i Japan af, det er, at en af lydene er faktisk en fælde. Ikke? Ja. Det er jo ikke teknisk set en Toyota. Men det er det, der er det spændende, at se, hvordan det går. Det, der så sker, det er, hvis vi har ringet ned og lavet lidt research, tro det eller ej, vi har ringet ned inden. Ja. Og hvis der går telefonsvarer på, eller der er telefonsvarende på, så ringer vi til Kasper fra Thy i stedet for, som på den måde vil få en plads i programmet. Jeg er sikker på, at vi havde en nummer. Det er jo lidt sent, kan man sige, i Toyota City. Jeg skal, mens du ringer op, lige fortælle, at Toyota jo oprindeligt hed Toyota, i det, at de i slutningen af forrige århundrede, og forrige, ja, det betyder ikke sidste, men det før sidste. Det var en Audi dengang, der hed NSU først jo. Fuldstændig i øvrigt Audi en dejlig bil. De har så ikke fødselsdag i dag, men det er stadig en dejlig bil. NSU var også en dejlig bil, men det er det her Audi. Og NSU var en forkortelse, at nu starter udyret. Men Toyota, som hed Toyota, producerede oprindeligt væve. Men så var det, at sønnen Nishiki Toyota tog over, og så kan det nok være, der kom hjul under. Og i 37 så rullede så som sagt den første ud. Så kom krigen jo desværre. Og så var det, at de blev tvunget til kejseren til at lave lastbiler. Og på et tidspunkt så var det så sløjt med råvarerne, at disse lastbiler havde faktisk kun én forlygte. Og det er jo også det, der har ført til udtrykket, som meget, meget kendt i Japan, der hedder, du lyser vist kun med én forlygte, kammerat. Senere, så blev det jo en stor succes. Og her kan jeg nå mange topprodukter. Der er jo en Toyota Carina, et af de helt, jeg ved, filosofen kører privat i en Toyota Carina. Hallo? I Perlhed. Hello, do you speak? Well, say hun ikke massen? Toyota Motor Corporation. We are not operating at this time. Thank you. お手数ですが、月曜日から金曜日の午前8時半から午後5時半までの間におかけ直しください。緊急の場合は0565-23の1103 Ja, det siger hun. 0565 Hun siger desværre, at vi har lukket. Nissan, hvis du vil have fat nogen. Finder du nummer på Nissan? Jeg ringer til Kasper. Det er lidt ærgerligt. Altså, det er selvfølgelig, vi har... vi kan også ringe til Nissan. Jamen, jeg synes, hvis hun siger, vi skal ringe til Nissan. Er der ikke Nissan forhandler på Amager? Det går sgu så stærkt. De griner. De sidder og griner, jeg tænker, jeg sidder i min Toyota Carina. Jeg slår dig selv lige op på Nissan.dk. Det skal da ikke hedde sig. Det hun sagde... jamen, vi spiller mod 2 svære modspillere her. Vores redaktion og... vores redaktion. Nej, så er der 3, fordi jeg tænker også på, at de selvfølgelig holder fest. Vi kunne ringe til Svend Kærgaard. Det er ham, der er borgmester i Egedal Kommune. Som jo ikke rigtig blev stemt ind som borgmester, men det var lidt med lidt kup, om man vil. Og Svend Kærgaard, han gammel borgmester i Ølstykke. Han er også Nissan og Chevrolet forhandler. Og det skægge er jo, at efter han blev borgmester, så udskiftede man jo alle de kommunale køretøjer i Ølstykke Kommune fra Toyota til Nissan. Så må ikke de i dag kører i Chevrolet. Ved du hvad? Jeg synes, vi skal ringe til Nissan i Sorø. Det er en god idé. Problemet bliver... Det er der bare ikke. Der er bare ikke nogen forhandler på Nissans hjemmeside. Så ringer vi til med Herning. Jeg har jo engang lejet en Nissan Micra i Reykjavik. Ja. Der er Nissan i Tórshavn. Så tager vi den. Mens du ringer op, kan jeg sige, Nissan i dag fylder 70 år. 98. Nissan blev grundlagt i 1937 af den gamle. Det hedder oprindeligt Nissau. Han hedder Jørgen Nissau, ikke? Jo. Han lavede kørt på slagterier. Så. Du tager den først. Ja. Det er Nissan i Tórshavn. Ja,
De sælger masser af biler. Velkommen til Outservice. Alle linjer opptekninger er løsende. Alle linjer, så. Til Outsource-konda? Hallo, snakker du dansk? Ja, det gør jeg. Hej, det er Anders Lund Madsen og Anders Breinholt fra Danmarks Radio P3. Ja, okay. Vi skal snakke med en i salgsafdelingen, hvis vi kan det salgschef måske. Har du en salgschef? Ja, men du skal stille dig om til hende. Må jeg lige sige tillykke også? Tillykke med hvad? Med den store dag for Nissan. Nå, tak for det. Det er så lidt. Jeg kan godt lide den. Nu sidder jeg og tænker nu. Hvad er det? Det er en dag, det der. Hvad er det? Oprøvningstikken, det skider jeg på. Hvad siger manden? Hvad siger manden det? Det siger man kan. Han var sød. Og ved du hvad, Anna? Jeg får hende en stor karriere i Nissan. Fordi mange vil måske gå lidt på bælgene over, at der bliver ringet op som på den måde, ikke? Det gjorde hun ikke. Nå. Tøj, jo. Og du skal tænke på, så længe den musik spiller, så har vi gratis. Der skriver jeg, klokken er lort om natten i Japan nu. Jamen, det er da muligt. Ja, men holder man fest, eller nej, det kan man ikke. Volvo har også fået det. Nej. Toyota er brød over. Grunden til det ikke tager det sådan. Salgschefen, han er helt ude i den bagerste. Så. Det er radio. Tag den nu, siger man. Ja. Ja, hallo? Hallo? Ja, det er begge to, der står optaget lige i øjeblikket. De sælger biler selvfølgelig. Og kan du hjælpe os måske? Eller sidder du i omstillingen? Undskyld, hvad selv? Kan du hjælpe os måske? Ja, vi sidder og laver et radioprogram lige nu, og vi vil egentlig have ringet til Toyota, men de tager ikke telefonen. Og vi har en lille quiz, og så hørte vi bare, om du måske med din ekspertise kunne bistå os i det, at vi afspiller nu 3 billyde, og hvis du så kan gætte, hvilken af disse billyde er fra en Nissan, og hvilke er ikke, så har du faktisk muligheden for at vinde en Discord Spider t-shirt. Okay, nej, se her. Du skal lige på en anden. Okay. Vent et øjeblik. Tak. Det er ordentligt. Så. Det er nogle idioter fra Danmark. Det er da godt sådan, jeg altid. Det er det, hun siger. Det kan du høre. Prøv at høre. Prøv at høre. Jeg kender Tole Jønsson. De er det måske. Og jeg har boet hos Hermus Vang. Ja. Hermus Vang. Hermus. Hermus Vang. Så, det var der på. So, thank you much for the quiz show in Nissan. Vi spiller lige et 7 stykker træk, ikke? Skal vi ikke ringe op igen? Og så ringer vi dig op igen bag. Jeg tror nok. Der er lige. Tak. Det er min Winehouse. Ej, undskyld. Nej. Men hvad jeg har her? Undskyld. Det jeg har her, det er Killers.